Trænger du til en pause fra hverdagen? Vil du væk fra stress og jag? Leder du efter et sted, hvor du kan være dig selv og samtidig have hele familien med til en overkommelig og rimelig pris? Kan du lide at kigge på himlen og lytte til havet? Sanddobberne Camping ligger lige ud til vandet på Sjællands solnedgangskyst og har plads og hjerterum til jer. Vi har 220 pladser, hvor man kan komme med sin egen campingvogn, autocamper eller telt. Man kan leje hytter, campingvogn, store telte i teltlejren eller et glampingtelt. Sanddobberne Camping er en geopark campingplads. Det vil sige, at vi ligger lige midt i en naturpark for foden af Værhøjbuen. Ikke to pladser er ens. Det giver en helt speciel charme. Det giver godt humør, uanset hvad. Her skal det være nemt og hyggeligt at være gæst, og derfor har vi valgt at fokusere på de ting, man gerne må. Man må for eksempel gerne have sin hund med. Det koster ikke noget. Det koster heller ikke noget at gå i bad her. Der er ikke nogen møntindkast. Så vi glæder os til at se jer her i trygge og hyggelige rammer.